et spørgsmål der midt fra salen. Ja, mit navn er Kirsten Røjs. Jeg er pårørende, det vil sige, at jeg er tidligere pårørende, for jeg har lige mistet min gode veninde gennem 62 år, som jeg har været pårørende for. Jeg har oplevet et kæmpe traume her i foråret, og det har jeg brug for at få luftet her, for jeg føler, at jeg har en stafet, jeg har gået med, som jeg er nødt til at give videre. Og jeg er ked af, at Vagn Nielsen nu er gået, men jeg er sikker på, at jeg kan få I fire i panelet til at bringe sagen videre. Det handler om etik og moral, og det handler om, at jeg har erfaret, at HOSA, der er vist nogle små huller i psykiatrilovgivningen, der er vist brug for nogle lempelser. Og kort skal jeg fortælle, hvad det handler om. Min veninde har led af skizofreni i en forfærdelig svær grad, og har brugt mindst 15 år af sit liv på den lukkede afdeling på Nordvang, og endte med at få det hvide snit, som det kaldes populært. Og det har jo været et kæmpe traume, det liv, der har været der. Der skete det gode hen ad vejen, at pludselig så fik min veninde det rigtig godt, om det skyldes det hvide snit, som man har hørt meget grimt om, eller det skyldes bedre medicinering, det er jeg ude af stand til at vurdere. Men det korte og lange er, at min veninde har haft 35 år med god livskvalitet, og det har været herligt. Så sker der det. Jeg har godt vidst, for det har min veninde tit fortalt mig om, at det var noget forfærdeligt medicin, hun fik. Man kunne dø af det, om det så skulle være, men man prøvede jo indimellem, det er på Nix, tør jeg også lige sige her, man prøvede jo indimellem at skifte præparat, og straks kom psykoserne, så det var lige på Nix igen. Og vi måtte tit tale om, ja, men det handler jo ikke altid om, om man bliver 70 eller 80, men det handler om kvaliteten i det liv, vi har. Så hun og jeg var helt enige, det handlede om livskvalitet, og hurra på Leponexen, der kunne give det gode liv. Så sker der det, kort før jul, at min veninde ringer mig op og fortæller, at ved du hvad, nu har jeg været hen i distrikten, og der bliver jo jævnligt taget blodprøver for at vurdere medicinens indflydelse på de hvide blodlegemer. Og nu var tallet altså så langt nede, så der var risiko for en alvorlig infektion, og derfor var medicinen nu i boks og ikke tilgængelig. Og for et så voldsomt psykisk syg menneske, var det en kæmpe rutsjetur, durk ned i afgrunden til dybe psykoser. Og jeg måtte tage med, da der var tale om psykiatrien, ringede til mig, om jeg kunne komme med til samtale hos psykiateren. Og jeg skulle selvfølgelig med, og jeg startede med at sige, at jeg har kendt min veninde i 62 år. Jeg har fulgt hendes behandlinger. Jeg ved, at der er prøvet meget, meget medicin uden virkning. Så please, giv hende medicinen tilbage, og hun tækkede og bad jo selv om det, ikke mindst. Men niks, det kunne der ikke være tale om. Så historien var jo så ikke længere, end at der blev så tale om indlæggelse, og der blev tale om, at man skar sig, og indlæggelse på lukket afdeling med overvågning døgnet rundt. Og det var lige præcis det traume, som der havde været i livet. Sådan måtte det aldrig ende, for sådan var det jo begyndt, men sådan måtte det aldrig ende. Og hvad er dit spørgsmål? Jeg ved godt, det føles meget hjerteløst at afbryde dig, men det er fordi, der er så mange her spørgsmål. Jeg skal så lige sige, det medførte oplevelsen var så stort traume for patienten, at hun gik i spiseværing og døde. Hun lå der et halvt år og døde som en grøntsag. Og af en infektion selvfølgelig, og den kunne hun have været død af et halvt år tidligere. Det havde været nådigt. Det havde været meget bedre etisk og moralsk at begrave et menneske, der var ved sine fulde fem og havde sin personlighed intakt. Hvorfor skulle et halvt års ophold, der oplevede som psykisk terror for hende, hvorfor skulle det til? Og jeg der appellerer til, at det er en mere individuel vurdering, når man tager medicinen fra et så sygt menneske, så synes jeg ikke, man kan have en lovgivning, der bare siger, at det er sådan lovgivning er, at det må man ikke give. Det må man ikke give det præparat, når der er fare for, at det kan tage livet af folk. Så synes jeg, man må kigge på situationen og vurdere fra patient til patient. Kig til patientens alder og i øvrigt, fra situation til situation. Så jeg hører i virkeligheden, at det var ikke et spørgsmål, det var bare en appel. Det var en appel, ja, det er en appel til jer, og jeg håber rigtig, rigtig meget, at den går videre. Tak skal I have. Ja. Der er et spørgsmål dernede. Hvis du lige markerer dig, der har siddet med hånden op et stykke tid, værsgo. Tak for det. Laura Nygaard, jeg arbejder på et af de omtalte akutprojekter. Det eneste af de syv, der faktisk lukker her ved årsskiftet. Heldigvis fortsætter de seks.
Det syvende, som er Islevgård, er også det mest rendyrkede af dem, så man kan sige, det er også ærgerligt, at det er det, der skal lukke. Men vi er nået at høste en masse rigtig, rigtig gode erfaringer omkring fremtidens psykiatri. En af dem handler om, at vi ser, der er ved at vokse en ny form for faglighed frem. En faglighed, som måske mere reelt udfolder hele recovery-tænkningen, som jo har været på dagsordenen længe. Vi har talt meget om den, men hvor meget den praktiseres, kan diskuteres. Men den her faglighed, som virkelig er i øjenhøjde, og hvor det her med at have ekspertviden ikke bliver noget mere at stå på ølkassen. Jeg er selvfølgelig nysgerrig efter at høre, hvor meget I vil gå ind i det her med perspektivet på ny faglighed. Tak. Det var spørgsmålet. Carl, kort. Jamen, hvis der er et akut tilbud, som har haft succes og udviklet faglighed, så er det jo dybt godnat, hvis I skal lukke ned. Og det må jo være noget af det, vi skal have med i anbefalingen. Men det er jo blevet sagt med de der absurde puljefinansierede ting. Men altså, hvis jeg får magt som jeg har, så vil jeg prøve at få med i anbefalingen, at der skal være let tilgængelig akut tilbud overalt i landet i kommunalt regi. Og det var tilbage lidt til det, jeg sagde før. Det er et psykosocialt indsatsområde i kommunerne, som skal udvikles og udbredes, så der er et alternativ til at blive indlagt på en lokal afdeling, babu, babu. Det er også det, mine børn siger til mig. Hvad skal vi gøre, hvis du bliver syg igen? Hvor kan vi hjælpe dig hen? Og så må jeg sige til dem, der er ingen steder, jeg kan tage hen, hvis jeg er psykotisk. Undtagen at risikere politiet hen, når jeg bliver burt inde. Så skriv til mig, hvis I har nogle erfaringer, I vil have dem med i udvalgsarbejde, rapporten. Gør det hurtigst muligt, for vi er i gang nu med at afslutte kortlægningsdelen. Min e-mailadresse er ganske simpelt karl@lap.dk. Jeg vil rigtig gerne modtage sådan nogle input. Og så tænkte jeg også, at det kunne jo være, nu har vi hørt om peer support, og Matti havde et glimrende indlæg om det der med, det med, at man inddrager folk med egen brugererfaring. Det synes jeg, det kunne vi jo prøve at få med som en anbefaling om, at fremtidige projekter og nye initiativer og puljefinansierede projekter, det kunne jo være et must, at der skal være et alvorligt element af involvering af folk med egen brugererfaring, som det også er på mange af de gode akuttilbud, meget bekendt. Tak, Carl. Paul? Send en kopi til os også, ikke? Men jeg vil godt lægge til, at der er lige kommet en delrapport i udvalget her, som faktisk set med mine øjne er overraskende, hvad skal jeg sige, lige ud af posen. Den vurderer, hvad var det, der skete, da kommunalreformen blev gennemført. Og den kortlægger faktisk fire hovedområder, hvoraf det, du nævner, er et af dem. At der er altså en risiko for, at der er noget af specialerne, der er i færd med at forsvinde, de faglige specialer, og det andet det er, at nogle af akutcentrene er i risikozone. Så jeg vil bare sige til dig, som en ledsag af bemærkningen, at vi har en dokumentation, og får den dokumentation, Carl omtalte, som gør, at vi står meget stærkere i slutfasen til at få et krav ind om, at landet skal være dækket af kompetente akutcentre, sådan at det er menneskeligt, og det er i orden, og der ikke er nogen, der falder igennem. Det andet, jeg vil sige til bare lige den forbindelse herover til formanden for Depressionsforeningen, som stillede før spørgsmål. Nu glemmer I vel ikke de angst- og depressionsramte. Den anden del af den her delrapport, der er kommet som følge af kommunalreformen, siger, at sygeligheden, altså sygefraværet fra arbejdspladserne, er for en meget stor dels vedkommende selvfølgelig skal ses i sammenhæng med depression og angst. Og derfor er det fuldstændig afgørende menneskeligt, og selvfølgelig også for samfundet, at vi bliver meget, meget bedre til at håndtere hjælpe på depressions- og angstramte. Så vi har dokumentation både på det psykotiske område og på det ikke-psykotiske område, herunder ikke mindst de to store områder, vi talte om før, depression og angst og spiseforstyrrelser, som virkelig gør os i stand til, hvis vi holder sammen, hvad vi selvfølgelig gør, at komme igennem med en rapport, der kan rykke, og som så skal omsættes i praksis. Så er det deroppe. Ja, jeg vil prøve at samle nogle tanker, der er blevet sagt så meget i dag. Jeg er ked af, at ministeren ikke er. Jeg traf hende i formiddags og spurgte, hvad der blev af de 4 milliarder, de lovede valgkampen og ved regeringsdannelsen. Jeg er glad for, at det endelig blev nævnt, de ikke-psykotiske tilstande, den ambulante psykiatri, dem der aldrig bliver indlagt, men som kan have lige så invaliderende lidelser. Og der vil jeg bede bestyrelsen for psykisk sårbare at tage det videre. Jeg savner, jeg vil godt nævne, tabu må det være, fordi der er ingen, der taler om det mere. Men man kan ikke lave forbedringer for mig at se uden mere. Flere psykiater, flere personaler, bedre uddannede personaler, bedre uddannede psykiater. Og det vil jeg godt appellere til politikerne om, at man tænkte i de baner eventuelt.
at investere i. Også gerne flere sengepladser for dem, der får brug for indlæggelse. Jeg synes, man har forskåret for hårdt ind til benet, når man enten skal være psykotisk eller svært suicidal for at blive indlagt. Og man får at vide, at du kan ikke blive indlagt, hvis ikke du skal udredes eller skifte medicin. Du kan ikke bare blive indlagt, fordi du har det RH til. Er det en appel, du kommer med? Ja, det er en appel til bestyrelsen og til politikerne, som er gået og ikke er her. Ej, de har ikke givet deres her faktisk. Tak skal du have. Tak. Så var der et spørgsmål dernede. Ja, mit navn det er Jan Vestergaard, og jeg bruger og bor i Høje Tostrup. Det var lidt mere til vagn. Jeg vil gerne have det der guld eksempel over fra Silkeborg, hvor at man har gået med kommuner og regioner sammen om psykiatrien. Det mener jeg jo, det er det eneste rigtige. Det er, for at vi kan komme videre med det her system, det er, at de to ting der arbejder sammen. Når man nu ved, at kommunerne skal kun betale de 7.500 af en indlæggelse, så skrider personen fra kommunen. Og så efterlyste du lidt, Ebbe, lidt gode ting. Jeg ved ikke, om jeg må kort komme med det, Cecilie. Da jeg kom, blev udskrevet fra Klostrup. Du må bare love at gøre det kort, fordi vores tid er også kort. Ja, da jeg blev udskrevet fra Klostrup, var jeg en af de patienter, som har fået for meget medicin. Der gik jeg til vores leder, Morten Seider, og så sagde jeg til ham, den er gal den her. Folk de vælter ud ind af den der afdeling derude. Jeg var der i 7 måneder. Vi må gøre noget. Du har ressourcer, siger han. Gå ud og gør det. Der står på min dør, you can do it, I can help you. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager tilbage til Klostrup, og så siger jeg til den, nogen af jer var kommet i kontakt med en afdeling sygeplejer, så siger jeg, der er mange ting herude, der er forkert. Kan vi ikke komme og fortælle jer om det, der eksisterer ude i den kommune, jeg er i, sammen med en pædagog? Det sagde hun ja til. Det gør vi i dag. I dag laver jeg rundvisning for elever på Klostrup i Høje Tostrup Kommune. Skal have en på tirsdag med 12 elever. Der er meget, vi som er brugere, kan gå ud og gøre af ressourcer. Jeg har været med sindsbus rundt og holde foredrag i 8. klasser. Og, så det er i virkeligheden det, du gerne vil opfordre og gøre jamen, opmærksom på? Det Pernille bad om, at der var nogle ting, vi som brugere også kunne komme med af guldkorn til Pernille. Yes. Det her, det må være en af guldkornene. Og tak skal du have. Tak. Ja, jeg hedder Anders Timmermand, jeg er psykolog. Nu har vi hørt en del om fremtidens psykiatri og hvad der er bud på det. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om jeres tanker om fremtidens psykiater. Altså, hvordan skal fremtidens psykiater se ud, hvis vi nu skal arbejde med recovery og åben dialog? Formodentlig er der også nogle kompetencer inden for dialog og kommunikation osv., der kommer mere i fokus end måske de biomedicinske lærer, han psykiatriuddannelsen, så vidt jeg ved, fylder mest i psykiatriuddannelsen. Så fremtidens psykiater, det er virkelig den profil, du gerne vil høre noget om. Ebbe? Jamen, det er jo et rigtig godt spørgsmål. I hvert fald ser jeg fremtidens psykiater som en, der ikke kun ser på medicinen, og det er det, der bliver lagt ovenpå og ovenpå, men at man får at psykiateren får et helt syn på et helt menneske. Og så arbejder man ud fra, at det er kun en del af det, der i perioder er sygt, hvis det er det, det er. Altså, man får et helt syn på det. Det andet, jeg lige vil sige, det er, at det kunne være ret interessant. Du sagde, du var psykolog, ikke? Ja, jeg skal helst ikke analyseres lige nu. Men det, i Norge for eksempel, der har man haft mangel på psykiater. Og der har man jo været inde og kigge på, kan psykologer opgraderes her? Og der tænker jeg, en del af at den nye psykiater også kunne være i den forstand, at hvis ikke der kommer flere psykologer eller psykiater til, så kan vi blive nødt til også at kigge på, kan psykologerne opgraderes, sådan at psykiaterne laver det, de skal, nemlig arbejde med mennesker og ikke en hel masse administrativt. Og så, mere end da. Men altså, at man får lavet det, og så får kigget på, jamen beskæftige, jamen, det er gode til, ikke en hel masse administration. Men helt menneskesyn, det skal man have. Knud? Nå, altså, jeg mener, nu spørger du, hvordan ser fremtidens psykiater ud? Altså, vi har blandt andet i dag mødt en af fremtidens psykiater. Så vi har dem allerede, men jeg tror, det der måske ligger i dit spørgsmål, var den der med, kunne man forestille sig, at andre faggrupper kommer ind? Og jeg mener, vi har jo erfaring med, at der, hvor man arbejder
tværfagligt, eller måske skulle man i virkeligheden sige flerfagligt, med indsatsen, der lykkes det bedre. Og jeg så gerne, at det blev opdyrket mere. Og jeg synes også, at det ville være rigtig dejligt, hvis vi fik flere psykologer igennem de to specialuddannelser, der er i gang sat. Så jeg tror ikke, at fremtidens psykiater ser meget anderledes ud end dem, vi har i dag. Forhåbentlig bliver de dygtigere, men jeg tror måske, at fremtidens psykiatri ser man personale arbejde sammen på en anden måde end i dag. Carl, kan du leve med, hvis jeg springer dig over nu? Må jeg sige bare nogle ganske få, jeg skal gøre det kort. Ja, du kan gøre det sindssygt kort, for der er så mange, i gamle dage kaldte man psykiater for sjælelæger. Jeg mener faktisk psykiatri, hvis der skal uddannes psykiater, så skal det ikke være mediciner, og så skal det være folk, der har en tværfaglig antropologisk, psykologisk uddannelse, men det er længere i forhold. Jeg kan ikke se, hvorfor de skal bruge 7 år på at blive mediciner og blive hjernevasket med den tilgang. Der er et spørgsmål mere der. Jeg hedder Erik Petersen og kommer fra Næstved. Jeg er også bruger af systemet, desværre. Jeg har været indlagt 8 gange fra 1992 og frem. Og min store bøn, nu hørte vi Poul, han sagde, at vi skal sætte overliggeren højt. Og det skal vi, den undre lyne også. Helst op i niveau med amerikansk fodbold. Og min bøn, den er, kunne vi ikke få lov til at blive færdigbehandlet? Jeg har været indlagt de 8 gange, og jeg har ikke følt, at gipsen har været tør, før jeg er blevet sparket ud af døren hver gang. Så dit spørgsmål er, hvordan man sikrer, at folk er færdigbehandlet, inden de bliver sendt videre? Ja, en anden ting, det er, jeg glæder mig helt fantastisk. Til næste år bliver jeg 65, så bliver jeg rask. Tillykke. Ja, det gør jeg i kraft af. Der mister jeg min pension som førtidspensionist og går over og bliver såkaldt folkepensionist. Så der må ske et mirakel. Det skal man altid tro på, der er held og lykke. Men måske vil I lige kort svare på, hvad kan man gøre for at sikre, at folk bliver ordentligt færdigbehandlet og bliver klar, inden de bliver sendt på gaden igen? De bliver det i hvert fald ikke i dag. Altså, jeg forstår udmærket din situation, og vi kan jo alle sammen se for os en række eksempler, det kan I, og det kan jeg, og det kan vi heroppe, på folk, der ikke er færdigbehandlet, inden de bliver sendt på gaden eller ud af afdelingerne. Og det gør de ikke, fordi der er andre, der står udenfor, der er mere hårdt ramt, bedømmer man det til, end dem, der er indenfor. De prikkerunder, som der er eksempler på, er jo hverdag nu, at du og andre lige bliver prikket på skulderen fredag, ked af det, min ven, men du er næsten færdigbehandlet. Og så får du det dårligt. Så det handler også, Cecilie, det handler også om ressourcer, ikke? Og det handler om forpligtelser, og det handler om, at dette regeringsudvalg skal slutte med en ny forpligtende handlingsplan. Vi har haft, jeg ved ikke, hvor mange handlingsplaner, for regionerne, for alle mulige styrelser og så videre. Denne gang til sommer skal vi slutte med en forpligtende handlingsplan, som har samme konsekvens i sig som Norges handlingsplan fra 1999 til 2009. Altså vi må se for os en 6-8-årig forpligtende handlingsplan, og det vil også være appellen til politikerne på Christiansborg, at vi kan sige, så nu kender vi retningen, og der ligger også en ambition om ressourcerne. Og så ligger der en ting til, som jeg bare skal slutte med, også til dig. Jeg tror, at den af jer, der sagde, var det dig, Karen, du sagde, det er nok ret svært at få alle de forskellige love, vi har inden for det her område, til én stor fælles lov. Det er skidesvært, og det tager lang tid. Det er jeg enig med Carl i. Jeg ville også godt, at vi kunne starte helt forfra, men vi kunne gøre noget andet. Vi kunne indføre en overordnet lov, en rammelov, der havde de værdier og de forpligtelser og de rettigheder i sig, som gælder for hver enkelt af alle de her speciallove. Sådan at man så for sig den der rammelov, der kan vi genkende etikken og moralen og værdierne og ud med aldersgrænserne og rettighederne til, hvornår du er færdigbehandlet og hvilken helhed det hele menneske må indgå i et sammenhængende helt system. Det skulle være indeholdt i den der ramme, og så kunne vi slutte udvalget med at sige, vi mener det faktisk også i praksis, og så kunne vi sige om fremtidens psykiater, det skal være sådan nogen som Jana Castella, der sidder hernede, som siger, at dialogen er en del af det at være en psykiater i det moderne samfund anno 2012.
og fremover. Jeg hedder June, jeg er bruger af psykiatrien. Jeg har tre ting. Jeg har blandt andet angst, og jeg fik det ganske, ganske skidt på et tidspunkt her i foråret. Og jeg valgte så at søge ind på en psykiatrisk afdeling, en skadestue, og sagde til dem, det eneste, jeg har behov for, det er noget, der dæmper den her angst. Jeg kan godt leve med den, men jeg skal have noget hjælp til den. Jeg sad 5,5 timer på psykiatrisk skadestue. Han nægte at udskrive mig selv, fordi nu var det blevet for sent. Og så blev jeg bare sendt hjem og fik at vide, at jeg kunne søge en psykiater dagen efter. Jeg synes, det er forkasteligt. Punkt 2 er, at man siger, at der skal laves rigtig mange ting i psykiatrien. Det, jeg ikke forstår, det er, at vi havde en velfungerende distriktspsykiatri i Virum, som er blevet nedlagt. Jeg har været bruger af den i 10 år. Det vil sige så, at den psykiater, jeg havde, som var fast tilknyttet til mig i 10 år, har jeg mistet samarbejde med, fordi han ikke ville køre videre. Distriktspsykiatrien skulle sammenlægges med 3 andre kommuner. Det sidste er, at jeg ved, at Gentofte psykiatriske afdeling er blevet nedlagt, flyttet ud til Ballerup, og jeg har hørt, at det er umenneskelige kår, de lever under. Der er ikke senge nok. Der er ikke engang senge nok til, at de ligger på gangene. Jeg ved, de ligger på madrasser. Der er ikke plads nok til dem. Jeg synes simpelthen, det er urimeligt. Der skal samles op. Jeg tror ikke, der er nogen, der er uenige her. Så der er et... Vi har tid til 2 spørgsmål mere. Her kommer det næst sidste. Ja, og så er det dig ved siden af. Jeg kommer fra netværkstedet Torbe, altså en brugerstyret værsted, som I har snakket om meget. Det er vi nogle 20 år gamle, og vi er også ved at blive nedlagt. Så tillykke med det. Vi skal ikke have noget brugerstyret. Men spørgsmålet drejer sig om, så hvem er adskilt mellem somatiske og psykiatrien? Kan vi ikke bare nedlægge begreb, der hedder ved psykiatri, og kalder os mennesker, der har nogle handicap med psyken i stedet for, så vi ligesom ikke bliver adskilt fra de andre hospitaler, så vi ligger et eller andet sted langt ude på landet, i en kæmpe butik, der har vi dem, der har noget med psyken derude. Det var en ting. Så det der med de der akuttilbud, det synes jeg bare, jeg kan ikke komme i gang alt for sent. Det skal være nu, og det skal plastres til hele landet, fordi også uden lokalområderne, i stedet for at plaste dem til store centre ude i Glostrup eller et helt andet sted ude i lokalområderne, så vi stadig er en integreret del af lokalområdet, hvor vi bor. Så det, du i virkeligheden spørger om, det er, hvad er mulighederne for, at man bare kalder det mennesker med et handicap frem med for... Med psykisk handicap, så vi ikke får den der adskillelse. Og så tredje er, det undrer mig meget, en psykiater kan tage en overbygning fra en lægeuddannelse på 1 år. Og så spekulerer i skizofreni, psykoser, men jo depressiv og det hele. Mens en øjenlæge skal tage en ekstra uddannelse på 6 år. 6 år for at operere et øje. Er der nogen, der kan forklare mig det? Jeg tror ikke, I behøver nødvendigvis at svare på det sidste, men måske det første, det der med, hvor lange er udsigterne for, at man får brugt de der barrierer ned? Knud? Altså lige en korrektion. Speciallægeuddannelsen tager lige lang tid, uanset hvilket speciale man uddanner sig til. Så det er altså ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvor lange udsigterne er, og jeg tror, det er vigtigt, at vi i vores arbejde i udvalget tænker mere på, at vi skal have den der tilgængelighed i psykiatrien, som også den forudgående sagde før. Ikke? Der er et eller andet i mine ører, der skuer, når vi siger, at vi skal have en tidlig opsporing, og vi vil gerne hjælpe folk så tidligt som muligt. Vi vil gerne forebygge, at sygdommen udvikler sig eller bliver værre. Og når der så kommer folk, der henvender sig på skadestuen, så bliver man sendt hjem igen. Altså det hænger i mine ører slet ikke sammen. Så vi må i hvert fald som et minimum sige, at folk, der henvender sig og beder om hjælp, de skal også have den. Kort, Carl. Det var et dilemma. Fordi efterspørgselen på psykiatrien, den er jo galopperende, den stiger. Altså der er flere og flere, der efterspørger psykiatrien med henblik på at få diagnoser og måske få psykofarmaka. Jeg så gerne, altså der kom en bog for nogle år siden, der hed Samfundspsykiatri af en fantastisk psykiater fra USA, der hed Lorden Mosher. Og han i den måde, der kan man læse om, hvordan han kunne se et fuldstændig decentralt, lokalt baseret hjælpesystem. Og det var da det, jeg drømte om. Det var vi jo lidt i gang med i 90'erne, nogle steder i landet, og lave sådan en decentralt, hvor man i stedet for afdelinger, så lavede man døgnhuse. Men da vi fik regionerne, så blev døgnhusene straks nedlagt, og som jeg beskrev før, så sker en voldsom centralisering og specialisering nu. Det her udvalgsarbejde
er ikke i stand til at vende den megatanker, der sejler, fordi at det, man bygger op nu, jeg er meget ked af, at man laver de der kæmpe store mastodont-sygehus igen. Men det udvikling, vi ser rundt omkring i verden, vi vil meget hellere have set, at man har fulgt modellen fra Lolland Moshiers bog Samfundspsykiatri, men det har meget, meget lange udsigter, desværre. Men jo flere, der gør opmærksom på, at vi vil hellere et decentralt system. Ja, måske. Men det er svært at se lige nu. Derfor taler jeg for, at så må vi prøve at få nogle af de der decentrale, lokale, psykosociale hjælpelementer ud i kommunerne. For hospitalpsykiatrien bygger sig op nu med specialisering om astrodonter. Så er det desværre blevet tid til det sidste spørgsmål i dag. Værsgo. Jeg hedder Tina Christensen. Jeg har et spørgsmål, det er nok især til jer, der sidder i panelet, der er pårørende. Jeg hørte dig, Knud, sige, at psykiatrien skal gå på tre ben. Det handler om medicin, det handler om terapi, og så handler det om nogle socialpsykiatriske tiltag. Som det er i dag, så er der jo rigtig mange psykiatribrugere, der falder ned og slår sig mellem de her instanser, fordi de er forankret i henholdsvis psykiatri, somatik, behandlingspsykiatri, socialpsykiatri, kommune, region. Der er rigtig mange barriere, eller der er rigtig mange faldgrupper. Det også står i et af de papirer, vi har fået i vores mulepose omkring de her silotænkning. I må også have set jeres pårørende stå, eller I har nok stået og hede jer i håret, når jeres pårørende er faldet ned imellem nogle af de her instanser. Hvad vil I som udvalg konkret være med til at gøre for at nedbryde de her barrierer eller fjerne de her siloer? Og med konkret, der menes der ikke endnu et kommissorie, et udvalg eller en publikation mere? Meget direkte spørgsmål. Ebbe? Jamen det er klart, at hele silotænkningen skal væk. Altså et af de helt store problemfelter her, nu sidder Trine et eller andet sted her. Jeg har lige diskuteret det der omkring silotænkning, og så bruger jeg ordet mangel på sammenhæng. Men man kunne i virkeligheden tænke sig, det var det, hun kom som forslag, man kunne virkelig tænke sig, at vi havde et rør, og så kiggede vi igennem det, der er lys fra enden af tunnelen, så det er den vej, vi følges ad, og så der ikke er alt muligt støj på vejen ned igennem. Og samtidig med, så tænker jeg også, at udover at vi skal have den silotænkning væk, så skal vi også sørge for at benytte os af, at de der netværk, der er omkring os, at både at den, der er ramt, bliver klædt på, til, men også at netværkene bliver klædt på, så de kan være den rigtige støtte. Og det vil sige, at man inddrager de pårørende på den rigtige måde. Det er uendelig vigtigt, fordi at begge, hvis begge parter er involveret, og pårørende også er involveret, så går det alt andet lige meget, meget bedre for den, der er ramt. Altså, jeg har et billede på, hvorfor det er så vigtigt, at man inddrager netværket. Jeg har alle sammen på et tidspunkt, de fleste har været ude at flyve, og når man så inden maskinen starter, så står de her søde stewardesser eller steward deroppe og fægter med arme og ben. Og det, de slutter med at sige, det er jo, at hvis der trykket i kabinen falder, så dropper der en lille iltmaske ned op ovenover en. Og så husk lige, at når den falder ned, så sørg for at tage den på først selv. For så kan du nemlig støtte den, der er ved siden af. Og det er der, det billede på, hvorfor det er så vigtigt, at netværk pårørende bliver inddraget. Hvis vi skal kunne det her, så skal vi også have en, altså, så skal man tage den på først. Jeg ved ikke, om det var svaret til dig, Simon. Men det blev dagens sidste svar. Skal vi give panelet en kæmpe hånd? Tusind tak. Skal du have. Hvor bliver jeres koner glade nu, ikke? Tusind tak til panelet. Tak.